3, 2, 1, værsgo. Hvad er det for en, de fede? Hvordan går det, dreng? Kan vi høre nogle beskeder? Som der sidder sådan en dværg og skærer i undertungen. Jeg tuder allerede. Men den er sgu også stærk i munden. I skubbet ramme! Er du stadig med, eller? Den er ro. Så lige så brænder det bare der. Det er lidt over i øjnene. Og jeg er chili i stedet for. Vi laver en... Altså laver vi en chili. Sidder og reagerer, så skal I jo ikke være bange for ikke at spille op. Sammen. Vi er pusses. Kæft, det er stærk. Hvordan kan der komme så ud af munden? Nej. Nok. Det er... Det var dumt! Det er lidt ulækkert at se på det der.